Sjúrður Skaale, godmorgen. Godmorgen. Hej. Du er med direkte fra Færøerne, hvor du er, eller her i Danmark er du medlem af Folketinget for det færøske Socialdemokrati. Kan du forstå den her bekymring, som Martin Lidegaard han har, for hvad konsekvenserne kan være af et tættere samarbejde, en frihandelsaftale mellem Færøerne og Rusland? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt forstå, og det er jo når der bliver sådan en militær højspænding, der kommer mange interesser i de arktiske områder og spændinger mellem Rusland og Europa, så medfører det jo, at erhvervspolitik, som er et færøsk anliggende, det bliver også sikkerhedspolitik, som er et fælles dansk-færøsk anliggende, et rigsfællesskabsanliggende. Fiskeripolitik, som er et færøsk anliggende, det bliver sikkerhedspolitik, og erhvervspolitik, det bliver også sikkerhedspolitik. Og det vil sige, at vi må på Færøerne altid tage et sikkerhedspolitisk ansvar i alt, hvad vi gør, når det gælder handel, når det gælder fiskeri, når det gælder erhverv. Og det kræver, at vi har en tættere dialog mellem Danmark og Færøerne, så at vi får en dialog om, hvad er sikkerhedspolitik, hvornår laver vi noget på det handelspolitiske område, som har komplikationer på det sikkerhedspolitiske område. Og det kræver, at vi får en større indsigt, en større medinddragelse i det sikkerhedspolitiske overordnede sikkerhedspolitiske politik, som riget fører. Og det bekræftede Mette Frederiksen på besøg på Færøerne i går, at sådan skal det være i fremtiden, at Færøerne bliver mere inddraget, så vi bliver mere i stand til at tage de sikkerhedspolitiske hensyn, som vi bliver nødt til at tage i den her tid. Men Sjúrður Skaale, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at der er mange over på Færøerne, der gerne vil have selvstændighed til jeres øgruppe. Så selve tanken om, at man skulle til at tage handelspolitik med til København, og så blande det sammen med sikkerhedspolitik, er det ikke noget, der vil provokere dem? Nej, hvis vi finder ud af en dialog, som fører til, at vi bliver medinddraget i det sikkerhedspolitiske aspekt af udenrigspolitikken, så er det en fordel. Det har vi længe ønsket. Det som har irriteret mange færinger, det er, når Danmark har taget sikkerhedspolitiske beslutninger, forsvarspolitiske beslutninger, fuldstændig uden om det færøske system. Det har ført til en utilfredshed på Færøerne. Hvis vi bliver medinddraget og helt får indsigt i, hvad er de sikkerhedspolitiske konsekvenser af denne her erhvervspolitik og denne her handelspolitik, så er det en fordel for alle parter. Og vi bliver nødt til at gå den vej, fordi det er ikke længere således, at vi bare kan føre handelspolitik uden at tage sikkerhedspolitiske hensyn. Sjúrður Skaale, det er jo altså en god forretning for jer at sælge fisk til Rusland, fordi at russerne har indført et importforbud for en række landbrugsvarer fra Danmark og resten af EU-landene, og herunder også en masse fisk, som ellers blev solgt til russerne. Og det var jo noget, man gjorde i sin tid, altså fordi at Rusland annekterede den ukrainske halvø Krim, og så indførte vi sanktioner mod dem, og så har de indført sanktioner mod os. Og det er så det, I tjener en masse penge på nu. Siden, der har der jo været den her sag om en forgiftning, et mordforsøg på en tidligere dobbeltagent i Salisbury, hvor at I fra færøsk side tøvede rigtig meget med at gå ud med en klar holdning. Altså, ligger I ikke allerede under tøflen fra russerne så? Ja, det sidste der, det var jeg meget uenig i, det må jeg sige, men sådan er det. Vi ligger ikke under tøflen, nej, det gør vi. Vi er et NATO-land, et vestland, 100%. Altså, der er kun et par uger siden en amerikansk destroyer var på Færøerne, blev meget velmodtaget. Der er ingen tvivl om, at Færøerne er et loyalt NATO-land, en del af rigsfællesskabet på den måde. Der er ingen tvivl om det. Men Færøerne er et land, som er uden for EU. Vores økonomi er en eksportøkonomi. Vi lever kun af eksport. Vi er ikke med i EU. Vi har ikke adgang til det store indre marked, ligesom Danmark har uden toldmure. Vi har ikke de handelsaftaler, som Danmark har for eksempel gennem EU. Vi har ikke de handelsaftaler, som EFTA-landene har gennem EFTA. Vi er helt alene. Vi bliver nødt til at indgå aftaler så meget som vi kan. Det er simpelthen fuldstændig essentielt for vores levebrød. Vi forsøger at få en aftale med Japan i øjeblikket. Vi forsøger at få en aftale med Storbritannien efter Brexit. Vi vil gerne have en bedre aftale med USA. Vi forsøger at få handelsaftaler med hele verden, fordi det er det, vi lever af. Det er at eksportere varer, og vi står helt alene med det. Så det er ikke kun russerne, vi kigger på. Vi kigger på overalt i verden, hvor vi kan få adgang for vores varer. Tak fordi du var med her til morgen, Sjúrður Skaale.
Tak for det. Selv tak. Medlem af Folketinget for det færøske Socialdemokrati. Og Martin Lidegaard, du er stadig med os på telefon. Tidligere udenrigsminister, nu udenrigsordfører for Radikale Venstre. Hvad siger du til det, som Sjúrður Skaale han siger her? Jamen, jeg synes faktisk, det er kloge ord, fordi jeg tror, vi går en fremtid møde, hvor vi bliver nødt til at erkende, at rigtig meget af det, vi før ikke anså for at være en sikkerhedspolitik, det er det. Og derfor synes jeg også, at vi er nødt til at inddrage både Færøerne og Grønland mere i vores sikkerhedspolitiske overvejelser og give dem medbestemmelse på de ting, som har direkte betydning for dem. Og jeg tænker, jeg har lige haft et indslag, som handler om, hvordan de tektoniske plader rykker sig i geopolitikken. Altså, hvad sker der med NATO i fremtiden? Hvad bliver Europas rolle? Vi har en stor diskussion om Arktis. Hvad bliver Arktis' rolle? Hvor det er så afgørende, at Færøerne, Grønland og Danmark er enige om, hvilken politik vi fastlægger. Og det handler altså både om den traditionelle forsvarspolitik, men nok så meget om den økonomiske politik, handelspolitikken. Så jeg hilser egentlig velkommen, at færingerne så åben, som grønlænderne i øvrigt også har, siger, vi er med på, at det skal koordineres med København, men så er det selvfølgelig også meningen, at vi skal have medindflydelse på politikken, og det synes jeg også er rimeligt.